Vi skal bare nye havet. Havet. Ny hav. Havet. Havet. Okay. Altså, det sådan er det, når man er sammen med Nat. Så sprogspasser man derudad. Og det er jo faktisk ikke andet. Nej. Altså, vi sidder og tænker... Altså, ikke mig og mig, men mig og Nadia. Jeg sad og tænkte, hvor Brun var henne? Herude af. Den ligger der om bagud. Men ja, det er rigtigt. Det ligger der bagud mig. Bagud. Ja. Ja. Bagud mig Den- også. Nej, den er om bagved mig. Dig. Også bagud mig. Nej, den er ved siden af dig. Nej. Nej. Jo. Hvor Nej, lyset bagved tager. mig. Jeg sagde ikke lige det. Nej, vi sagde Den ikke er lige. om bagved. Ikke på bagsædet.